Godmorgen alle sammen, jeg skal i skole lige om lidt, så jeg skal mig rimelig meget. Men ja, det lyder også spændende. Lige nu der er vi nede og printe vores synops, og den har printet på begge sider. Så nu er Sofie, og så sidder jeg op og spørger, om det er okay, at den er printet på begge sider. Så jeg tænker ikke rigtig som sådan, at det gør noget, men bare lige for at være på den sikre side. Så jeg godt, at jeg lavede folk i sikker. Ja, jeg så godt, at jeg lavede folk i sikker. Har du brugt til det? Der om vores pengeseddel, så er der sådan freaking sikker. Det er sikkert, at jeg skulle have fået det. Ligesom jeg viste. Jeg ved ikke, jeg synes altid, at det bliver grimmere, når det kommer på skrift. Nogle ting. Nogle ting gør. Hvordan er du tilfreds med vores resultat af disposition? Fantastisk. Jeg kan ikke engang huske, hvor folk der står i den. Kan du ikke huske, hvad du heller ikke i vores hele vores synops? Jo, det står bare ikke mere. Ah, jo. Det her gør det. Disposition, det var fremlæggelsen. Jeg er stolt af vores synops. Den er blevet rigtig god. Vi har lige udskrevet vores logbog. Og vi har udskrevet vores synops for lidt siden, så nu kan vi lige aflevere dem her lige pludselig. Vi har lige afleveret vores synops, og jeg hoster. Yes, nu har vi afleveret synops, eller det gjorde vi for lang tid. Men de har lavet nogle ændringer og sådan noget, fordi så lavede vi ændringer af fremlæggelsen, og så skulle vi selvfølgelig også ændre synops og sådan noget med, at så skulle vi lave nogle links om og sådan noget, så vi har sgu arbejdet rigtig meget med den der synops lige nu. Og nu er vi egentlig bare lige i gang med at lave fremlæggelse. Så ja, hvor langt er den der? Det er omkring 11. Yes, nu sidder jeg sammen med Christine, og hun sidder også og vlogger. Der er vlog. Vlogception. Yes, vi har møde lige om lidt. Her er klokken 12:30, der har vi møde, fordi jeg har projektet. Så jeg er bare ved at gå lidt død i projektet. Ja. men vi ses snart om lidt. Hej. Det var da meget godt, det der. Hey, ja, det var totalt vlogception. Ja, ja. Nu der sidder vi og øver fremlæggelse, og det går ikke særlig godt, vi snakker kun sådan 13,5 minutter eller sådan noget, og vi skal altså bruge fucking 40 minutter. Ah! Det irriterer mig lidt. Men jeg skal komme hjem. Jeg synes, at det ligger sådan her, når jeg kommer hjem. Men jeg lige var ordentligt noget. YouTube. Klokken er 13.50, og jeg skal, pakke klokken 16, skal jeg pakke, og så skal jeg være i nede i min fodboldklub klokken 17, fordi vi skal have fodboldweekend, så er det glæder jeg mig til. Yes, jeg skal lige ned og pakke, og så skal jeg til Riverdale bagefter. Så vil jeg egentlig bare begive mig ud af min dag, ligesom, og gå ned for at pakke, og så håber jeg rigtig, rigtig meget, at I nød og har fulgt med i hele den her uge omkring min sådan projektopgave og sådan noget. Og at I har nyt at følge med i de her vlogs. Det håber jeg selvfølgelig rigtig, rigtig meget, at jeg har. Og så håber jeg selvfølgelig rigtig meget, at vi ses igennem næste video. Husk at kommentere, om det er like, og så håber jeg, at vi ses. Hej hej.